Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil vi vise, hvordan man laver alkohol til børn under 16 år. Det her er den allerlyseste af vores øl. Det, som vi har brugt til at lave den her øl, det er lidt dansk vand og lidt Faxe Kondi og meget lidt Coca-Cola. Det her er vores anden øl, og ja, den er også rigtig god. Det, som vi har brugt i den her, det er meget Faxe Kondi og sådan lidt dansk vand og sådan lidt midt imellem Coca-Cola. Det her, det er den øl, som der smager mest af sådan rigtig voksen øl. Så det, som vi har brugt i den her øl, det er midt imellem Faxe Kondi og lidt dansk vand og rigtig meget Coca-Cola og brus. Giv helst et like til den her video, så laver vi flere videoer. Og hej hej!